der er kommet en update i Grocery Elevators. Prøv at se her. Der er en elevator bag mig, men der er en elevator, der kan gå højt, og jeg mener, det skal prøve det. Vent og se, den kommer. Se, den er her. Det er den her. Ja, nogle gange kan jeg se lidt. Det er sådan, den ser ud. Og der kommer til at tage dig højt op. Lige se, Roblox tallest elevator. Og vent og se, når vi går ind. Vi skal bare se. Det kommer til at åbne any second. Se, nu åbner den op. Og se, hvis jeg klikker her, så er alle spillet kommer til at starte til at lave. Og den til se. Ja, se, nu lægger den. Den lægger meget. Det er derfor gameplay pass. Hold op, det larmer meget. I kan godt høre det. Det larmer sindssygt meget. Se, altså den lægger ikke så meget. Jeg kan næsten ikke se noget. Altså, hvad fanden skete der her? Jeg skal se, nu er vi her. Det er bare der. Se, så er vi her. Hvis vi gerne se flere videoer og updates, så bare like og subscribe til kanalen. Vi ses!